Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en NBA-video her i dag. Det er blevet meget efterspurgt. Der er selvfølgelig ikke så mange, der ser videoerne, men dem, der gerne vil se det, og dem, som ser det, de skal selvfølgelig have noget at se. Og jeg elsker NBA, jeg bruger rigtig meget tid på det. Bruger dog ikke så meget tid på at spille NBA 2K mere, men det kommer mere til, når det nye spil kommer, fordi der er flyttet og sådan noget. Så det glæder mig helt vildt meget til. Men i dag, der går jeg simpelthen ind på min MyTeam-account og spiller lidt, mens jeg sidder og snakker om, hvordan det går i NBA playoffs, og hvordan jeg tror, at det kommer til at gå resten af vejen. Så lad os bare komme ind på accounten og komme i gang. Og ja, gutter, vi kan se, der er sådan nogle weekly challenges her. Den er på pro. Vi kan lige hurtigt tage et kig på det hold, jeg bruger. Jeg har Sapphire, LeBron James, Ruby, Manu Bol, Ruby, Anthony Davis. Jeg kan ikke engang huske, hvad det der det hedder. Et eller andet med A, Amethyst, Russell Westbrook og Jimmy Butler. Han ved ikke lige, hvorfor jeg har. Så har jeg Ben Simmons, Steph Curry, Aaron Gordon, Kevin Love og DeMarcus Cousins på bænken. Og det bliver ikke noget med, at i den her video kommer til at blive 20 minutter lang, fordi så lang tid tager det. Jeg regner med at sidde og spille lidt, og så på et eller andet tidspunkt, når jeg kommer i tanke om noget, jeg gerne vil sige, så snakker vi om det. Vi kan lige så godt starte her, gutter. Ikke det bedste hold, vi skal møde. Der er selvfølgelig sådan Diamond, LeBron James, Ruby, Isaiah Thomas, Ruby, Kevin Love. Men Tristan Thompson og Dwayne Wade ser ikke super skræmmende ud, så må ikke vi kan vinde og skaffe 2000 MT. Hvis I har noget NBA 2K material, som I godt kunne tænke jer, at jeg skulle lave, jeg kommer ikke til at spille så meget MyPlayer mere, fordi at det der med at nå 99 i rating, det har jeg opgivet. Jeg har nået 90, det var fint for mig. Vi fortsætter grinden igen næste år. Men hvis I har nogle idéer til, hvad jeg skal lave, så skriv ned i kommentaren, det kunne jeg super godt tænke mig. Og her hvor vi stille og roligt er kommet i gang, så kan vi jo sige, hvordan det går. Vi er nået til Conference Finals i NBA, både i øst og vest. I vest der mødes Golden State Warriors og Houston Rockets, som de fleste nok havde forudset på forhånd. Og der er det altså Rockets, der efter 5 kampe er op 3-2. De har lige vundet i nat, hvor de vandt ikke så stort, så vidt jeg husker, men vandt i hvert fald. Jeg så de sidste quarter, fordi jeg tilfældigvis vågnede op midt i min nattesøvn. Men problemet med den serie for Rockets lige nu er, at det ser ud til, at Chris Paul er blevet skadet, hvilket ikke er så fedt. Men Houston Rockets, de startede ud med at vinde 4-1 over Timberwolves, så vidt jeg lige husker. Hvis jeg siger noget forkert, så må jeg gerne skrive ned i kommentaren. Det her, det er bare det, jeg kommer til at sige, det er bare det, jeg husker. Sådan, jeg kommer ikke til at læse op på det eller noget. Jeg kommer til at snakke om de ting, som jeg husker bedst fra playoff, og de ting, som jeg nu mener, altså, at jeg nu mener, at det er sådan. Nå. Men altså, de startede med at vinde stensikkert over over Timberwolves, og derefter skulle de møde Utah Jazz. Og det, jeg kan ikke huske præcis, hvad den endte, men det var vist også en rimelig sikker sejr. Og nu møder de altså Golden State, hvor at det gik som planlagt for Golden State. De stjal den ene kamp på hjemmebane, eller på udebane. De vandt kamp nummer 1, hvor de smadrede Houston for vildt. Så kom de hjem på hjemmebane, og der regnede man jo egentlig med, at de ville gøre det til 3-1, og så kunne de tage det stille og roligt derfra, måske vinde kamp 5, who knows, men ellers afgør den på hjemmebane i kamp 6. Men der taber de altså en af deres hjemmekamp, og nu har de også tabt den seneste her på udebane, så de er bagud 3-2. Umiddelbart tror jeg stadig, at den her den ligger bedst til Golden State. Jeg ved ikke hvorfor, jeg synes bare, at de har det bedre hold, simpelthen. Jeg kan jo vildt godt lide Golden State, og jeg føler simpelthen, at de har et bedre hold end Rockets. Men Golden State, de startede ud med at skulle møde... hvem fanden skulle de møde i første runde? Det kan jeg ikke engang huske. Men det gik i hvert fald, de vandt. Jeg kan ikke huske, hvem vi mødte i første runde, sorry. Det var selvfølgelig Spurs, der vandt de også 4-1, som vi kender Golden State. De vinder de to første på hjemmebane, så taber de en af dem på udebane, fordi at de helst vil afgøre den hjemme, og så vinder de dem i kamp 5. Og efter det, der skulle de så møde Pelicans, som havde vundet 4-0 over Portland Trailblazers. Westbrook 3'er? Ej. De har vundet 4-0 over Portland Trailblazers, som der var mange, der var rimelig overrasket over. LeBron James her. Vildt. Men de fik så selvfølgelig tæv af Golden State. Jeg kan ikke huske, om den endte 4-2 eller 4-1. Men det var i hvert fald rimelig overbevisende, så vidt jeg husker. Og nu står de altså her og er bagud 3-2 i Conference Finals. Men igen, som jeg ser det, så er der ingen problem. Og i stedet kan vi selvfølgelig snakke lidt om Vest, som er en helt anden sag. Fordi at der er godt nok sket noget af nogle overraskelser. Selvfølgelig i første runde, Toronto Raptors vandt som de skulle. Over Washington Wizards. De var første seed mod Wizards 8. seed. Så havde vi Heat, der skulle møde Philadelphia. Der vandt Philadelphia også rimelig sikkert. 4-1 mener jeg det var. Og så havde vi Celtics,
som hvem i alverden mødte de i første runde. Ja, det kan jeg ikke engang huske. Men jo, de skulle møde Bucks, hvor man faktisk havde Bucks som favoritter. Men det endte med, at Celtics de tog den. Det skal lige sige, Celtics er i Conference Finals lige nu mod Cleveland Cavaliers. Og der var ingen, der havde regnet med, at Celtics overhovedet ville gå videre for første runde, fordi at de som sagt har Gordon Hayward og Kyrie Irving skadet. Men ja, de endte der selvfølgelig, Celtics. Men først og fremmest skal vi tale om Cavaliers, som går videre i første runde i 7 kamp mod Indiana Pacers. Selvom Indiana Pacers generelt over de 7 kamp, mener jeg noget med, at de vinder med 30 eller 40 eller sådan noget. Så det er den største margen over 7 kamp, nogen nogensinde har haft, og så er røget ud. Så der kan man jo sige, altså de skulle selvfølgelig have vundet Pacers, det skulle de. Men så viste Cleveland ligesom, at, at nu skulle de i gang. Så det kom de. Det kom de stille og roligt mod, mod Raptors, fordi at man havde regnet med, at Raptors med hjemmebane, som første seed, deres bedste sæson nogensinde, at de selvfølgelig skulle også vinde over Cleveland. Men der ender det simpelthen med, at Cleveland vinder de 2 første på udebane. Og så hiver de den altså også stensikker hjem på hjemmebane. 4-0 mod første seed, hvilket hvilket jeg synes er ret sindssygt. Og i den anden side, der havde vi Celtics, som okay, de kom videre mod Bucks i 7 kampe. Det var nogle sindssyge kampe, måske den mest underholdende serie, som jeg har set i år indtil videre i hvert fald. Og så regnede man egentlig med, okay, det var det, nu skal de møde Philly. Philly har et godt hold, ja. Det er altså ikke fordi, der er noget galt med spillet lige nu, at der er sort skærm. Det er fordi, at der er quarter pause. Ja, her kommer vi i gang igen. Men der vinder de altså også over Philadelphia. Embiid og Simmons choker. Max, i hvert fald Simmons, spiller en super dårlig serie mod Celtics. Og så ender de altså her i Conference Finals, hvor de nu er oppe 3-2. Og altså har 2 matchbolde for at kunne gå videre til finalerne uden deres 2 bedste spillere. I min optik bedste spillere. Kæmpe respekt til Al Horford, men jeg synes, de 2 andre er bedre spillere. Og hvad skal man sige? Altså, det fede ved Boston Celtics, det er jo uden tvivl, hvis vi lige kan få et highlight dunk her. Ja, det er jo The Marcus Cousins. Det fede ved Celtics, det er jo, at når de træder på banen, så aner man jo ikke, hvem der bliver topscorer. De har 6-7 spillere, som alle sammen kan gå hen og blive topscorer på en given aften. Der har de jo den forsvarsdel. De har et sindssygt forsvar. Og hvis de vil vinde kampen, så ved de, at de skal lukke ned for LeBron James. Og det er det. Altså, Kevin Love kan godt gå for en masse point, men det er nærmest kun, hvis LeBron assisterer ham. Så, altså... Og ja, LeBron har spillet et fuldstændig sindssygt slutspil. Det kan der ikke være 2 meninger om. Men igen, altså, jeg tror, at Celtics har gode chancer. Kan vi ramme en 3'er med Simmons? Det havde også været urealistisk, det synes jeg. Celtics har gode chancer for at gå videre. Selvfølgelig har de det, når de nu er en kamp fra. Men alligevel det gør. Men hvis vi skal snakke om nogle af de store historier, så er det selvfølgelig, synes jeg, rookiesne. Altså, Jason Tatum og Donovan Mitchell, i hvert fald her i slutspillet. Donovan Mitchell, der hiver sit hold hele vejen til anden runde, altså igennem Thunder. Og som Peter Wang, han sagde, jamen, det kan godt være, at de mødte Thunder med Russell Westbrook, med Paul George, og måske også til dels Carmelo Anthony. Men Donovan Mitchell var den bedste spiller i den serie, og derfor ender de med at gå videre. De møder så selvfølgelig overmagten, MVP'en James Harden, i anden runde. Men Donovan Mitchell kommer, altså det ser satme spændende ud med den dreng i fremtiden. Det glæder jeg mig sygt meget til at følge med i. Og Jason Tatum, så sent som i kamp 5 i, hvad var det, i forgårs nat, bliver topscorer i kampen mod Cleveland i en kamp 5. Og man tænker, hvornår stopper det? Altså, det her med, at jamen, prøv at høre, rookies, de stopper på et eller andet tidspunkt. På et eller andet tidspunkt, så bliver det for meget for dem. Og så, ja, så må de lige underpræstere et par kampe. Det sker bare ikke for Jason Tatum. Selv når han spiller dårligt, så har han en rigtig god indvirkning, både på forsvaret og angrebet. Og ja, ja, det ligner satme godt, at vi kunne have i hvert fald 2-3 All-Stars iblandt den her rookie-class, synes jeg. Og nu når vi endelig er i gang med en NBA, med en 2K-video, så kan I selvfølgelig lige vide, at der kommer en NBA-quiz ud i morgen. Den håber jeg selvfølgelig, I vil se. Det er ikke en quiz sådan generelt, men I skal glæde jer til den. Jeg synes, det er rigtig sjovt. Og så når vi endelig er i gang, så kan vi jo lige så godt snakke om lidt transfers her til sommer. Det hedder det selvfølgelig ikke. Det hedder trades, det hedder free agency. Men nævn nogle af de spillere, som kommer til at skifte klub til sommer. Og det tror jeg personligt, Paul George gør, LeBron James gør, Kawhi Leonard og Anthony Davis er også 2, som folk nok rigtig gerne vil prøve at få fat i, fordi at de spiller i klubber, som ikke umiddelbart har helt store ambitioner om at skulle vinde et mesterskab mere. Altså Spurs, det ligner, at de for første gang i 20 år under Pop skal i gang med et rigtigt rebuild, fordi at Kawhi Leonard er utilfreds. De har selvfølgelig et par unge spillere, men
deres rutinerede kræfter, som har, hvad skal man sige, båret dem i så mange år nu. Det er altså også ved at være slut for dem. Vi snakker Ginobili, som formentlig spiller sin sidste sæson. Vi snakker Jabari Parker, som selvfølgelig også bliver ældre og ældre. Vi snakker Pau Gasol og sådan noget. Så måske er det tiden til, at Kawhi han skal trades væk for, for nogle picks i stedet. Vi har Celtics, som har 4 første rundevalg, og vi har Philadelphia, som også har super mange valg til draften. Og det kunne være spændende at se, om de kan trade nogle af de picks væk til nogle af de helt store spillere. Og det kunne sagtens være en LeBron James, som selvfølgelig ikke skal, som man ikke skal trades til jo. Men man kunne trade dem væk for sådan at få plads til, til LeBron James i rosteren. LeBron James kan jo selv vælge, om han vil blive i Cleveland, eller om han vil smutte. Der har været meget snak om Lakers, der har været snak om Philadelphia, så har der været snak om New York Knicks. Det bliver i hvert fald spændende at se, hvor han ender. Og her kan vi se, at vi går ind til 4 quarter. Nej, det er kun halvleg, vi er nået til, så der er masser af tid nu til at snakke om. Jeg kan se, at jeg har optaget 15 minutter. Jeg håber ikke, videoen kommer til at være over 15 minutter i hvert fald. Men hvis den gør, så kommer det til at være, fordi at der er masser af NBA-snak. Hvis jeg har nogle spørgsmål, så still dem. De må måske godt være lidt fremtidsrelateret, fordi jeg ved ikke, hvornår jeg næste gang kommer til at lave sådan en NBA-video her. Igen, jeg vil gerne have en op om ugen, men det bliver ikke lige nu her, før jeg flytter. Så det bliver måske en hver tredje uge eller noget. Jeg havde jo lovet, allerede da jeg lavede min første playoffs-forudsigelse, der havde jeg lovet, at jeg ville prøve at komme ud med en efter hver rundt. Det skete ikke. Jeg lavede en før første runde, og nu er vi nået til, ja, vi er nået til conference finals, så det må I leve med. Men hvis I har nogle fremtidsrelaterede spørgsmål, som jeg måske kan snakke om 2-3 uger, så still dem ned i kommentarfeltet. Fordi så kigger vi på det, og I kan se, at jeg vinder den her kamp rimelig stensikkert. Skriv også, hvis I synes, at, hvad I synes, jeg skal bruge min WC til. Fordi jeg har fået, ikke doneret, men jeg har fået 150.000 WC af 2K Nordic, sammen med den her vanvittig fede All-Star jersey med Jimmy Butler bagpå. Så skriv, hvad I synes, jeg skal bruge den på. Men det bliver spændende at se, om Pelicans vil forsøge at holde på Davis, og håbe på, at det her Cousins-Davis-projekt, det kan lykkes, eller om de vil prøve at trade ham væk. Jeg kunne godt tænke mig at måske se ham i Celtics. Det synes jeg, det kunne være sjovt. Nu er de nået til conference finals med det hold her, de har en kæmpe bredde. Det kunne være sjovt at se dem sat på en starting lineup og så se, hvor langt de kan nå med det. Forstå mig ret? Altså, det er jo de to muligheder, man har. Man kan bygge på bredden, eller man kan hente et par stjerner. Jeg ved godt, at Celtics har 3, der kan betegnes som stjerner. Men hvis de vil have fat i Davis, så er de nok nødt til at slippe af med mange af de rollespillere, de har. Altså Marcus Smart, måske Marcus Morris, Jaylen Brown muligvis, selvom han har været altså, topscorer for dem i slutspillet, så vidt jeg ved. Så det bliver spændende at se, om de vil bygge videre på bredden i fremtiden, eller om de faktisk vil satse på at få en helt stor stjerne med ind. Et andet hold, vi selvfølgelig kan snakke om, det er jo et af de hold, jeg holder med. Det er Washington Wizards. Et andet hold, vi kan snakke om, det er Oklahoma, det kan vi tage bagefter. Men Wizards, det bliver spændende at se, hvad der sker, om John Wall, han spiller i klubben efter sommeren. Det er jeg faktisk ret spændt på, fordi at jeg tror muligvis godt, at han kunne smutte, fordi at han, holdkammeraten synes ikke, det er sjovt at spille med ham. Det kan jeg ikke forstå. Han laver så mange assists, han laver så mange flotte ting. Hvordan kan det ikke være sjovt at spille sammen med sådan en? Men det må hans holdkammerat øje om. Det skal jeg sgu ikke blande mig i. Men det bliver spændende at se, hvad der sker der. Og hvis vi så skal tage Oklahoma med det samme, så snakker vi altså endnu et hold, hvor at, der er en spiller, som man ikke gider at have. Men han har en kontrakt, der siger, at han kan selv vælge, om han vil blive der. Det er selvfølgelig Carmelo Anthony. Og jeg håber så meget, at han enten kan leve med en rolle på bænken som spot-up shooter, når han kommer ind, eller at han bare smutter. Fordi jeg muligvis så tror jeg, at han er grunden til, at de ikke får re-signet Thun, eller med Paul George. Det tror jeg. Og det er jeg lidt ked af, fordi at jeg kan godt lide Thunder, og jeg kunne godt lide det her Westbrook George. Jeg tror, George er en af de få, som faktisk godt kan lide at spille med Westbrook. Men det må vi se, hvad der sker. Ingen kan sige det jo. En sidste ting, jeg måske vil snakke om, sådan at videoen ikke bliver for lang. Jeg laver selvfølgelig en outro, når kampen er slut, viser nogle stats og sådan lidt. Det kan være årets rækkefølge til draften. Phoenix Suns ender med førstevalget. DeAndre Ayton, han er spået til at blive førstevalg. Det tror jeg ikke, han bliver nu. Jeg tror, det er meningen, at Suns de vil hente Luka Doncic. Og så er spørgsmålet jo, om han kommer med det samme. Jeg kan ikke rigtig finde rundt i de rygter, der er med, at han måske vil blive i Europa et år mere. Men nu må vi se, altså er det den serbiske eller slovenske landstræner eller sådan noget, der er blevet ansat i Phoenix Suns. Og det er jo ret spændende, om han gerne vil spille under ham, fordi det vil han nok gerne.
Og så ender det nok med at blive Kings, der tager DeAndre Ayton. Og spørgsmålet er, om Darren Fox og DeAndre Ayton, det kan blive en god duo, måske. Nu må vi se, jeg kender ikke så meget til spillerne. Selvfølgelig har man hørt om Luka Doncic, fordi han lige er blevet MVP i Euroleague og vinder i Euroleague og sådan noget. Hvorimod DeAndre Ayton spiller i college, ja, det følger jeg altså ikke så meget med i, det er ked af at sige. Men det bliver super spændende at se, om hvordan draft-rækkefølgen bliver til sommer. Lige lille highlight her til at slutte af på Westbrook med sit 23. point, og det bliver nok det. Jeg kan forestille mig Kyle Korver, Rose, der trækker den ud. Jeg vil i hvert fald håbe, at I har nydt den her video med lidt gameplay og lidt snak om NBA. Forhåbentlig har jeg fået kortet ned til under 15 minutter, det tror jeg har. Men nu skal vi i hvert fald lige ind og kigge nogle stats, inden at jeg laver min outro. Men vi kommer altså til at tjene 682 MT plus de 2.000 vi fik for at spille kampen. Og ja, den her udklipningsscene plejer at tage noget tid, så vidt jeg lige husker. Lad os kigge på boxscoren. Westbrook, 23 assist. Passer ikke. 23 point, 4 rebounds, 8 assist, 2 steals, 2 blocks. 10 for 12 for gulvet, 1 for 3 bag træeren. Det er sagt med en god statline. Jimmy Butler med 12 point, LeBron 7. Anthony Davis, 7 rebounds, Kevin Love 5 rebounds. Og det var egentlig det. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har set med. Skriv i kommentaren, undskyld, hvis I gerne vil have mere NBA 2K content. Og hvis I ikke skriver det i kommentaren, så får I det alligevel. Så i hvert fald tusind tak, fordi I har set den her video. Husk at subscribe til kanalen, hvis I er nye. Den prøver jeg lige at lave om. Så tusind tak, fordi I har set den her video. Husk at subscribe til kanalen, hvis I er nye. Og ellers så ses vi altså bare næste gang.